Har du oplevet noget personligt, der har formet din interesse for faderrolle? Altså, jeg har jo, nu er jeg jo ikke selv far, men jeg har jo en, hvad skal vi sige, en far, der er meget blød, samtidig med, at han er meget stærk. Det vil sige, at han er både maskulin, og han er feminin, han er meget dygtig, sådan mere, hvad skal vi sige, han er jurist, og dygtig, og historisk, og meget vidende, og alle de der ting, og meget mere tilbageholdende og underspillet type. Helt anderledes end hans søn, altså mig, kan man sige på mange punkter. Ikke? Og så har jeg en mor, der er meget mere udtryksfuld og personlig og flippet og kunstnerisk og spirituel og sådan nogle ting. Så jeg, et eller andet sted tror jeg, jeg har fået det bedste fra dem begge to. Men min mor har været meget dominerende i forhold til min far på mange punkter. Ikke? Altså sådan med karisma og personlighed og sådan noget. Og derfor tror jeg, at min egen interesse for faderrollen er, at der nok godt må være lidt mere kærlighed fra farens side mod barnet. Mm. Lidt mere omsorg. Jeg bliver altid, jeg får nærmest helt tårer i øjnene, når jeg ser sådan en far, der sidder med sit lille barn og holder om det og læser for det og tager ud i skoven og sådan nogle ting. Jeg synes, det er en fantastisk ting. Og så har jeg jo hørt fra andre, jeg kender, som har børn. Både på godt og ondt, vil jeg så sige. Men mener du, moderne mænd er dårlige til at vise kærlighed over for deres børn? Jeg tror faktisk, moderne mænd i dag er bedre til at vise kærlighed over for deres børn. Det oplever jeg rigtig meget. Til gengæld, nu ved jeg også, Dennis Johansen, som var med til at skabe Man Empowerment og har været præsident i en periode, selvom vi ikke har fået det helt op at køre, men ligesom har været den, der har stået som frontfigur. Han lavede noget, der hedder Dadman, som er en rigtig vigtig organisation, meget sjov dadman, farmand, kan man kalde det, ikke? For fædre, som har stået i en svag situation kommunalt, eller i forhold til deres koner og deres børn efter skilsmisser. Det har han selv også gjort, og andre, hvor de har fået frataget sig retten til at se deres børn på grund af skilsmissen, og konen, hun har jo første ret, og så kan der altså ske en masse manipulation ved det. Jeg har for eksempel en god ven, der har fået frataget sig retten til 3 børn, af sin kone, fordi de blev skilt, fordi hun ikke kunne magte skilsmissen eller et eller andet. Så har hun påstået, der var pædofile tendenser og hvad ved jeg. Og den har folk altså hoppet på. Manden er det mest fantastiske menneske på jorden, så man kan slet ikke, der er intet hold i det der. Men han har virkelig svært ved at komme igennem retsligt og statsligt med det, fordi manden er udsat så meget, og han har ikke de beføjelser, som kvinden har. Okay. Og det synes jeg er en vigtig ting i man-empowerment at sætte fokus på. Okay. En af de ting, som din bevægelse også arbejder for, som I skriver i jeres formålserklæring, det er at modarbejde psykisk vold i parforhold og på arbejdspladsen. Kan du fortælle mig, hvordan mænd er udsat for psykisk vold på arbejdspladser i dag? Ja, det kan jeg godt. Vil sige, at min bevægelse, det er vores bevægelse, det er en fælles bevægelse, og det er også det, vi gerne vil skabe en masse mennesker. Jeg er bare indigneret og glad og vil gerne bare have en masse folk med til at styrke samfundet, for det er jo også for kvinder. Men angående psykisk vold, både derhjemme i parforholdet og på arbejdspladsen, jamen altså, vi ved jo godt, at manden resignerer ikke altid er så god til at diskutere og tage konfrontation, og så holder han mere kæft. Og kvinden er altså rigtig god til at manipulere, og rigtig god til det kommunikative. Og det gør altså, at han ofte bliver sat i en rolle, hvor han føler sig svag. Fordi hvis han først bliver pludselig aggressiv, eller gal, eller tager teten og siger, nu vil jeg ikke længere, så bliver han igen udstillet som den her krænker. Så derfor siger jeg, at psykisk vold egentlig er, ja, vi hører også om fysisk vold, jo, derhjemme. Og alt det, vi også ved om mænd, der slår kvinder og sådan noget, det skal bare køre, som det kører med, at man hjælper alle de meget, meget, meget vigtige sager. Men den sker faktisk også den anden vej rundt. Der er mange mænd, der bliver udsat for forulempelser, enten psykisk eller fysisk vold, også derhjemme, og han har ikke nogen steder at tage hen. Og på arbejdspladsen, der er det jo igen, hvis du stikker lidt ud fra mængden, eller det kan ovenikøbet være, hvis du er for ambitiøs, eller for meget succes, eller for smart i den, eller for lækker en bil, så kan du ovenikøbet også blive lidt småmobbet, ikke? Men ellers er det ham, der ellers tør at være noget, som måske ikke tager, som kører sit eget liv og ved, hvad han gerne vil, og ikke er så bange for at stikke ud fra mængden. Men altså, der sker også psykisk vold på, eller psykisk manipulation på arbejdspladserne. Det starter jo helt fra mobning i skolen, som jeg synes er noget af det værste, som kan sætte spor i børn, til de bliver meget gamle. Okay. Til oktober afholder du i samarbejde med seksualterapeut Pia Struk et debatarrangement i København. Hvad er det, I vil debattere der? Det er 14. oktober, og stedet kommer, vi er i gang med at få det
få det sat fast. Men inde på vores Facebook-gruppe, Man Empowerment-bevægelsen, der kan man gå ind og læse om det. Ja. Og der skal vi nok opdatere løbende, og så er vi i gang med at få struktureret og lavet vores hjemmeside. Og der vil vi gerne lave det her arrangement for ligesom at skyde bevægelsen lidt i gang. Mm. Der vil vi gerne have nogle rigtig fantastiske både terapeuter og debattører og folk, som er mediepersonligheder og snakker om den her debat til at komme og tage en samtale. Og der er det en teater- og filminstruktør, der hedder Michael Iversen, som kommer til at være talkshowmaster og ham, der ligesom står for hele debatten, både med individuelle interviews med de her meget forskellige mennesker, vi får ind, og så bagefter debat både med publikum og interagerende. Så ja, vi håber, det kan blive et fantastisk og meget frugtbart arrangement, hvor der både er mænd, men også et par rigtig vigtige kvinder. Okay. Hvad er det, vi taler om til det her debatarrangement? Altså, vi vil gerne snakke om alle de her ting, som alle de her mange forskellige nuancer og facetter, der er i mænds liv. Mm. Hvor vi kan hjælpe, hvor vi kan styrke, hvor svaghederne er, og hvordan debatten. Der kommer også nogle kvinder, som vi håber kan give et modspil, fordi det plejer de at være rigtig gode til, og det har de også gjort de sidste 40 år. Og derfor så kunne det være fedt at, ligesom at få den modstand, også, så vi forhåbentlig kan komme sammen til en fusion om, at vi skal gøre det samme, vi vil det samme. Mm. Okay.